Kære frivillige i Vodka Juice Baren. Jeg hedder Kim, og jeg arbejder hos Smukfest. Jeg er ansvarlig for at købe appelsinpresser ind til dette års festival, og jeg viser jer her, hvordan I samler, hvordan vi presser noget juice, og hvordan vi skiller den ad igen til rengøring. Her har vi alle jeres løsdele til appelsinpresseren, og det starter stille og roligt nemt ud ved, at vi tager det, der presser vores appelsiner. Der er der 2 kopper heri. De sættes stille og roligt ned over 2 paler og klikkes på og ser sådan her ud indeni. Derefter tager vi selve kniven. Den bliver skubbet ned over, så den passer ned i de orange riller, der kommer. Husk at tage den røde kniv af, inden I begynder at presse. Vi sætter den på for en sikkerheds skyld. Her er pressekopperen. Pressekopperen har 2 rundinger i toppen. De skal være øverst. Vi sætter dem nu ned over her. Så tager I hele delen. Der er 5 huller her i. De 2 nederste huller skal vi have til at passe på de 2 nederste. Derefter skubber I den lidt ind. Så trækker I den løse øverste sort del her op. Skubber ind over. Sætter I jeres pressekopper med burerne øverst og skubber det hele ind. Nu har vi de 2 første møtrikker, I skal bruge. Dem skruer vi på, begge 2, og de skal kun spændes med håndkraft. Der skal ikke bruges nogen redskaber til det her. Husk at tage sikkerhedsskyldelsen af kniven. Derefter kommer vi til trakten til juicen. I de nye appelsinpresser er der simpelthen det, der hedder et pulpfilter. Og der er sådan en lille transportbånd, der kommer til at sidde og trække alt frugtkødet væk og smide det ud med det samme. Så I skal ikke stå og skrabe det af. Det sættes fast sådan her. På de 2 hvide, der er der en af dem, der har nogle furer i sig. Den skal være i det hul her. Derefter skubber vi den ned i selve trakten. Så ser den sådan her ud. Her under trakten har I jeres dryphane. Den kan I passende lige gøre sådan her. Og klik. Nu er der frit løb af juice. Skubbes ind her. Så har vi de sidste 2 møtrikker, der skal spændes fast på vores appelsinpresser. De sættes ind i de 2 sorte huller, og de spændes begge 2 med håndkraft. Sådan der. Nu skal vi så sætte vores affaldsskakte og frontskjold fast. Vi tager et frontskjold og en sideudkaster. Der sidder 2 kroge på hver side af maskinen. Der vipper I den ene fast først, sætter frontskjoldet på her og får det til at passe ind. Derefter tager I den sidste og lige så sætter på samme måde. Hernede i bunden på hver side frontskjold har I en sort plastik bremser, som lige vippes ned. Nu sidder frontskjold og sideskjold fast. Så har vi vores affaldschute. Den ene affaldschute har sådan en kant her. Den skal stå på den venstre side af appelsinpresseren. Fordi den lille her, den har nemlig det, hvor man kan se, at alt vores frugtkød det bliver automatisk skubbet ud. Så har vi den sidste affaldschute. Den skubbes ned under her. Så skal I selvfølgelig have jeres tanke på. De passer ind under de nye appelsinmaskiner. Dem er I vant til at bruge, fordi det var dem, der passede til de gamle. Derefter har vi jeres fordeler. Sætter sig oven på stangen, der er her. Så sidder den fast. Så har vi vores appelsinkurv. Den sidder fast med 4 kroge. Den skal passe perfekt ned over. Og så spænder I den simpelthen fast. Derefter har I en håndtag her, I lige kan spænde. Og så er det i orden. Nu har vi samlet vores appelsinmaskine og trykker på power om bagved. Nu har vi tændt vores appelsinpresser, og på displayet viser den så fint hele maskinen. Og hvis der er noget, der står blinkeren til error, så viser den dig direkte, hvad du ikke har sat. Korrekt. Lige nu viser den, at vi ikke har sat kurven. Korrekt. Så derfor løsner vi op for kurven,
spænder den ud, og vi sætter maks 30 kilo, så det går fremad. Og så bliver den lige skubbet på. Nu siger appelsinmaskinen, at jeg er samlet korrekt. Begynd at trykke noget vidunderligt juice. Så er vi klar til at presse noget vidunderligt appelsinjuice. Og det er bare at hælde op. Som I kan se, så kan den klare masser af ballast. Så begynder vi bare at trykke på start. Og nu begynder herlighederne at flyve. Skulle det ske, at pressekopperne herinde ikke vil køre rundt, mens I drifter, så kan det være, fordi de er sat forkert på. Og så vil maskinen automatisk vise error oppe i toppen og stoppe. Hvis det er situationen, så har I hernede under maskinen en lille umbraco-nøgle. Den kan I stikke ind her i siden, og så kan man manuelt skubbe kopperne rundt, indtil I kan åbne for det hele og løsrive dem. Og så kan man så samle den på den rigtige måde igen. Skulle det ske under drift, at I oplever, at der kommer rigtig meget juice ud, eller cirka hver anden time, så stopper I jeres appelsinpresser. Så kan I nemlig løsne de 2 møtrikker her med hånden. Hive ud, og så kan I se hernede, hvor alt appelsinkød kommer ud. Der kan jeg eventuelt ikke alt for meget, så er det bare lige at tage ud. Den her op, skylle under vand. Vi er driftklar igen. På med trakten. Og så er vi klar til produktion igen. Så er vi klar med friskpresset juice i skoven. Vi ses.